der var en, og han blev præsident. Der var to, der bakkede op. Der var tre, der ville vælte dem igen. Imens den fjerde stod og gloede på de fem, der var på flugt. De havde slået holde sjette mand ihjel. Og de syv små dværge gravede minerne ud. Men 28 stjal det hele og forsvandt. De solgte guldet til de ni, der satte det hele til i spil. Så alle ti bud fik de brudt en enkelt gang. Jeg mærker ingenting. Jeg mærker ingenting. Alle ordene de svæver, mine tanker samler sig igen. Jeg mærker ingenting. Jeg mærker ingenting. Alle ordene de svæver, mine tanker samler sig igen. Trolde gennem de skoven, 12 soldater jagtede dem. Det var en fredag, ja, den 13. de forsvandt. 14 år er der nu gået, der var 15, der kom hjem. I 16 tilstod de beviserne var gemt. 17 røverhistorier har vi hørt for meget nu. Og ved den 18. sagde hele folket stop. Vi spoler 19 år tilbage, lige før det hele starter. Alle type bukker under og giver op. Jeg mærker ingenting. Jeg mærker ingenting. Alle ordene de svæver, mine tanker samler sig igen. Jeg mærker ingenting. Jeg mærker ingenting. Alle ordene de svæver, mine tanker samler sig igen. Til 20. Bare se, det er ikke måske. Lad det være, bare være helt almindeligt for en anden. Jeg mærker ingenting. Jeg mærker ingenting. Alle ordene de svæver, mine tanker samler sig igen. Jeg mærker ingenting.